Michael Krøe, i morgen der møder vi Slagelse BRI i tredje runde af debutpokalen. Jeg ved, du har set en kamp derovre. Kan du prøve at gøre os lidt klogere på, hvad det er for en opgave, der venter os? Ja, Slagelse er et solidt hold. Det er et hold, der stiller op i 4-4-2, har dygtige spillere på forskellige positioner. Og vi har selvfølgelig fundet nogle ting, vi vil prøve at se, om vi kan udnytte, og så vil vi stikke deres stærke side. Kan du fortælle lidt om, hvordan vi skal gribe kampen an, når vi nu møder et hold, der er lavere rangeret end os? Ja, det er sådan en klassisk pokalkamp, hvor der er et hold fra den bedste række og et lavere rangerende hold, der mødes. Tit så vil det være så vil det lavest rangerende hold selvfølgelig prøve at spille kampen på deres præmisser. Måske trække tempoet lidt ud, og måske tage lidt tid på døde bolde og spille lidt hårdt. Som jeg selv gør det, hvis jeg var træner for dem. Og det skal vi selvfølgelig kunne modstå, og vi skal bare se, om vi kan holde tempoet højt og få vores kvaliteter ind i kampen. I sidste runde af debutpokalen, der vandt vi over Kolding fra 2. division. Tror du, kampbilledet det bliver nogenlunde det samme? Ja, det håber jeg ikke helt, fordi Kolding var rigtig gode, og de gav os problemer. Det er klart, at vi håber, at vi kan afgøre kampen så tidligt som muligt og lægge godt tryk på Slagelse. Når det er sagt, så spillerne og trænerne er godt klar over, at det ikke bliver nemt. Og mod Kolding, der så vi en masse spillere, som ikke har spillet så mange Superliga-kamp for os. Bliver det også tilfældet i morgen? Ja, det bliver noget hen af den samme opstilling, som vi havde mod Kolding. Så kan jeg sige, at vi får Sabi at se fra start, og det glæder mig rigtig meget til. Han ser rigtig stærk ud i træningen, og bliver godt at se ham spille fra start. Hvad er det for et udtryk, du håber at se fra spillerne i morgen? Jamen, først og fremmest et professionelt udtryk, hvor de kender opgaven, og de ved også, hvad præmien er. Præmien er, at vi kan gå videre og komme længere i pokalturneringen, som vi gerne vil i år. Og samtidig så håber jeg, at man kan se, at det er nogle spillere, der godt kan lide at spille fodbold, og de bare vil ind og give den fuld gas i sådan en kamp også. Kan du prøve at sige lidt om, som træner, når vi nu møder sådan en lavere rangeret modstander, er det så svært at sætte spillerne op til kamp? Det kommer meget an på den gruppe spillere, man har, og det var ikke det, der var problemet i Kolding, fordi der var det simpelthen bare Kolding, der leverede en rigtig god kamp, og selvfølgelig kan du ikke få den helt samme mentale tilstand, som du har, hvis du løber på banen på Brøndby Stadion, men du skal have en rigtig professionel tilgang til det, og du skal være klar, og det er hver enkelt spillers egen opgave. Selvfølgelig har Thomas og jeg en opgave om at motivere, men til sidst så er det den enkelte spiller selv, der skal gøre sig klar. Så jeg kan så også spørge, gør man noget anderledes i forhold til at sætte spillerne op? Nej, det gør man ikke, og vi griber de her kampe an på samme måde. Vi tager det seriøst, vi kører på samme tid, vi har gjort, vi spiser. Så det er ikke sådan, at vi undervurderer den her opgave på nogen måde. Og taktisk oplæg er det samme. Af god grund til, at vi ikke videoer af Slagelse, det er svært at skaffe, men så har jeg så været overset dem i stedet for. Så der bliver ikke gjort noget anderledes. Tak skal du have.